Vi lægger lidt utraditionelt ud i aften. Vi skal se en overlevelsesport, hvor tre mennesker i alderen fra 18 til 25 år skulle overleve i 9 meters højde i 3 dage. Udfordringen var ekstra skrab, fordi december måned her i Danmark jo ikke er en af de allervarmeste måneder. Jeg er på vej ned til Langesø Slot. Jeg befinder mig i øjeblikket et lille stykke uden for Langesø. Jeg skal ned og se en meget speciel form for overlevelsesport. Det drejer sig simpelthen om, at deltagerne kravler op i et meget højt træ og overnatter derop i 3 dage. Vi er lige ved at være der. Den her sport, den er lidt underlig. Den afviger lidt fra, hvad man før har kendt. Hvorfor kravle op i træ og overnatte derop? Jamen, det er jo fordi, at skolen her, som er idrætshøjskole, ikke også, det går jo ud på at lære en masse på både EDB og alt muligt, men også komme i naturen, og det er faktisk mest natur, den bruges til. Og det er jo altså blandt andet klatre i træer, og det har også noget med cykling i skovene at gøre. Det har, ja, man laver næsten alle ting jo. Man svømmer, og man, ja, det er næsten ikke til at udtrykke sig, hvor alt det, vi laver. Vi laver alt, hvad der foregår. Vi går, vi løber, vi, ja, alt muligt. Okay, men stadig... Jeg er ved at sejle i kano også. Og nu er turen så kommet til at kravle op i træ, eller hvad? Ja, ja. Vi har prøvet det før. Men, dem, der ligger herude i dag, de har jo sovet her i 3 nætter. Og det har der vist ikke været prøvet før. Men formålet med at lave de her arrangementer, hvad er det? Er det sådan noget med folk ikke må kede sig eller sådan noget? Jamen det har jo noget at gøre med, at de går ledige, de mennesker der, og så kan man jo vælge VUC eller IDH eller hvad det her, ikke også? Eller også kan man gå og tøffe rundt hjem og gå og vente på, at der kommer et job. Så tager man sådan noget som det her, og ja, der bliver man rørt, og samtidig kan man søge et job jo. Ja. Altså, man er jo ikke udelukket af den grund. Men hvad er så sådan et arrangement her, som man må vel sige er lidt hårdt at overnatte i træ her i december måned? Hvad er det så, det skal give mennesker? Jamen, det giver jo bare lidt selvtillid og lidt, ja, altså lidt, altså det med at være i naturen og få det frit og sådan noget, det giver jo en masse til sig selv i hvert fald. Da undertegnet ikke var særlig vild med at skulle op i det meget høje træ, lykkedes det mig at sende en mikrofon op til en af deltagerne, Daniel, i små 9 meters højde. Daniel, du har nu været op i træet i 3 dage. Hvordan har det været? Ej, det har jo været lidt køligt, specielt om aftenen, fordi det bål, at du kan se herovre ved siden af, det er ikke rigtigt til at få gang i det. I hvert fald ikke, så der er ordentligt varme på, men det er selvfølgelig blevet lidt varmere nu, end det var for et par dage siden. Planen den var, at I overhovedet ikke måtte røre jorden. Har I kunne overholde det? Ja, altså, vi har jo egentlig heller ikke, vores egentlige plan, det var, at vi ikke måtte røre jorden. Men det er komplet umuligt at overholde. Sådan er det. Hvor meget drejer det sig så om, at I har været nede? Det har maks været en time om dagen, tror jeg. Og det har vi en time om dagen, det har været, når vi har været ned og skulle vaske op eller toilettet, eller vi har nogle ryger på hold. Man må ikke ryge med det her tøj her på, eller de her seler på, fordi du risikerer, det springer. Nede på jorden under træerne var der et stort team af mennesker, der lavede mad til deltagerne i træerne. Her er de i gang med at lave nogle pandekager. Vi står foran sådan et teltlignende ting her. Hvad er egentlig det? Jamen det er det soverum, som de selv har bygget. Og det er bygget op af præsendinger og ved hjælp af snore og alt, hvad det kommer i nærheden af. Og grunden til, at det hænger op i luften, det er jo simpelthen fordi, at de må ikke bevæge sig på jorden, de 3 mennesker, der er her. Okay. Det er så også, så kommer vi til det her. Det er fordi, at den og det er, hvor de kan holde ved. Ja. Fordi så kan de spacere fra soverum og over i træet. Og jeg ved ikke, om det er potten, der hænger det op, men det hænger i hvert fald en potte. Ja.
Alle deltagerne var stolte over at have kunne klare 3 dage i træernes top. Men vil de gøre det igen? Ja, om sommeren. Det er satme for koldt, det her. Vi slutter af med meddelelsen om, at det ikke altid er nemt at huske, hvad man skal sige. Lige nu der er vi på vej ned til Langsø Slot. Vi befinder os i øjeblikket et lille stykke ude for Langskov. En gang til. Jeg er på vej ned til Langsø Slot. Jeg befinder mig i øjeblikket et lille stykke uden for Langsø. Jeg skal ned og se en meget speciel form for overlevelsessport. Det drejer sig simpelthen om, at deltagerne kravler op i et højt træ og overnatter derovre i, eller deroppe. En gang til. Og vi skal ned og se en meget speciel form for overlevelsessport. Den hedder... Ja, vi ved faktisk ikke rigtigt, hvad vi skal kalde den. Men det drejer sig simpelthen om, at deltagerne... Ja, hvad? Nå. Pis. Projektet var arrangeret af Idrætshøjskolen i Odense, der også laver mange andre friluftstilbud for skolens elever.